Velkommen tilbage til DanishTube-kastet og sæson nummer 2, episode nummer 13, hvilket skal hedde forældreskab eller venskab. Welcome back to DanishTube, the DanishTube cast, season number 2, episode number 13, which is going to be called Parenthood or Friendship. Podcasten blev skudt i gang for 13 uger siden, hvor min allerførste gæst var en af mine elever og nu gode ven, Brooke. Der læste vi en artikel sammen, vi oversatte en del af det, og vi snakkede lidt om at bage. So the podcast started around 13 weeks ago. My very first guest was one of my students, now good friend, Brooke, and we read an article together, we translated a bit of it, and we talked about baking. Så kom der nogle flere episoder, hvor det format blev brugt, men podcasten har på en naturlig måde udviklet sig til, at jeg nu holder interessante samtaler med forskellige mennesker af forskellige baggrunde, og så oversætter jeg lidt mellem dansk og engelsk. So there came some more episodes came, and I used that sort of format, but the podcast has kind of developed in a natural way, and I now have conversations with different people of different backgrounds, and I translate a bit between Danish and English. Jeg ved ikke, om det bliver til en tradition, men jeg har nemlig inviteret Brooke tilbage på podcasten for at skyde den nye sæson i gang. Hey Brooke, velkommen tilbage. Hey Liam, tak. Jeg er helt spændt på at være her igen. Jeg takker. Som sagt er det gået 13 uger siden sidste gang du var med på podcasten. Hvordan går det med det dansk? Synes du, at du er blevet bedre i disse 13 uger? Jeg selvfølgelig håber at jeg har det bedre nu. Jeg fortsætter med vores lektioner, og jeg har faktisk rejst til København, så jeg kunne øve mig på mit dansk i Danmark. Så vi skal se, hvis jeg er bedre. Yeah. So you hope you've got better. You traveled to Copenhagen where you could practice your Danish a little bit. Og hvordan gik det i København? How did it go in Copenhagen? Det var helt dejligt. Jeg elskede at være der. Jeg bare prøvede at tale dansk, og der var mange, hvem vil tale med mig, så det var meget sjovt. Okay, yeah. Der var mange, der ville tale med dig. Yeah. There were many people who wanted to speak to you, who would speak to you, and it was exciting, I guess. Yeah, det var det. Yeah. Nå, men i dag skal vi snakke om at være forældre. Forældreskab. Today we're going to talk about being parents and parenthood. Du er forælder. Du har 2 sønner, ikke sandt? Jo, ja. Jeg har 2 sønner på 6 og 8 år. Okay, 2 sons, 6 and 8. You have your hands full. Yeah. Men kan du huske livet før forældreskab? Hvordan var det? Can you remember life before parenthood? Det kan jeg. Jeg så meget mere. Okay. Det var bare anderledes. Jeg synes ikke bedre eller værre. Men før jeg har børn, jeg tog valg ud fra kun mig egne behov. Jeg har lidt jeg har færre ansvarsområder. Okay, Brooke, du siger, at hvad var det nu? Skal jeg gentage? Nej, jeg skal lige huske, hvad det var. You said that before being a parent, you slept more, and it was different. It wasn't like better or worse, but before I think you were saying that you really thought about your own needs. Yeah. Right, more than, of course, your children's needs. Yeah. Det var det.
Var det noget andet? Hvad kan du ellers huske om livet før forældreskab? Jeg har lidt mere fleksibilitet med mine aftener og mine venskaber, mine rejser, alt. Fordi det var bare mig og min mand. Fordi det bare var. Det bare var. Det var bare. Yeah. Did I say it was Juan? Fordi det bare var mig og min mand. Yes. Okay, you had more flexibility in terms of your friendships, your travels, because it was just you and your husband. Mm-hmm. Yeah. Blev I gift før I fik børn? Vi var gift for flere år, før vi har børn. Okay, sådan. Nice. For mig er det lidt svært at huske nogle gange livet før. Selvfølgelig var det anderledes, ligesom du siger. Jeg havde selvfølgelig færre ansvar, mere tid, måske mere frihed. Jeg donede den noget mere. Jeg brugte penge på andre ting. Mm-hmm. For det meste på mig selv. Ikke? Hvad kan man sige? Jeg tænkte noget mere på den der materialisme. De ting, jeg vil have. Hvor efter at jeg fik en søn, nu bruger jeg penge på mere praktiske ting. Ja, præcis. Yeah. Så begynder man at bruge penge på bleer og sutter og klapvogn og de her ting. Så man tænker, nej, jeg tror aldrig, jeg vil købe de her ting, men nu gør jeg det sgu. Yeah. So it's like, before kids, I was using money just on myself. I mean, paying rent, of course, but very materialistic in the things that I bought. You know, I want a new T-shirt. That's going to make me happy for a few days. I want some new shoes. But then after I start to now use my money on like dummies, pacifiers, diapers or nappies, or what did I say? Pushchairs. Yes. Så på den måde kan vi se, at vores liv det bliver meget anderledes i forhold til, hvad vi bruger vores penge på. Men hvordan bliver ens liv forandret? På hvilke andre måder bliver ens liv forandret? Det er et spørgsmål. In what other ways is your life changed after having kids? Okay, så der er også praktiske ændringer, som din tidsplan kan ændre sig, og du sover måske mindre, måske ændre den økonomiske situation. Du kan bekymre dig om forskellige ting, men der er også flere filosofiske ændringer. Filosofiske ændringer, som hvordan du ser på verden. Du tænker over, man tænker over, hvordan de valg, der træffes i dag, vil påvirke. Hvordan man skal træffe valg, måske. Så hvordan det vil påvirke deres fremtid. Yeah. Nice. Okay, so you start to worry about different things. Your schedule changes. You get less sleep, as I mentioned before. But for mig var det kun jeg tror det var de første 2 år, hvor jeg tænkte, jeg sover næsten ikke. Ja, det første 2 år er rigtig svært. Ja, nu er min søn Viggo, han er 3, og han sover meget godt faktisk om natten. Han sover gennem natten, så det er dejligt. Ja, det er det. You also said that it affects the way you make decisions because you consider more about the future. Jeg tænker, det var det med økonomien. Pludselig så man bruger penge på andre ting. Man får ikke så meget søvn. Men der er også mange positiviteter. Det er kun dårlige ting. Generelt er det meget følelsesladet. Det er som om man oplever og opdager en slags kærlighed, som man virkelig har oplevet eller opdaget før. Sådan var det for mig. For eksempel havde jeg svært ved at forstå min forældres kærlighed for mig, før jeg fik børn.
Men jeg synes, at det passer, at man får det lidt anderledes som forældre. Forstår du? Yeah. So for me, it's like generally very emotional after having a child, and you sort of experience and discover this sort of love that you maybe possibly didn't experience or discover before. So like I mentioned how I had difficulty understanding my parents' love for me before I had children, but when I had children, it sort of seemed to click into place. Like, okay, wow, okay. Jeg elsker dig, mor. Tak for alt, du har gjort for mig. Undskyld for min opførsel. Yeah, sorry, I was such an asshole as a teenager. Præcis, ja. Man har en helt ny, dybt kærlighed. Og ja, det er svært for børn at forstå. Men jeg hørte engang, at have børn er som dit hjerte går uden for din krop. Okay. Det er som om, at hjertet kommer ud af kroppen. Ja. Men hvad betyder det? I'm not sure if I'm translating well. Like your I understand the words, but okay. I don't know It's like your heart is always now walking around outside your body. Like a part of you is always, a deep part of you is always off doing something else. Jeg har lige set farvel i mine 2 børn på skolebussen i dag for det første gang, og jeg bare glæder, når skolebussen kører forbi. Jeg har det fint, når vi ser farvel, men efter skolebussen kører væk, jeg tabte alt. I don't know, I lost it. Du mistede lidt forstand, måske. You lost a bit your senses. Yeah. Okay, yeah, det forstår jeg godt. So you said it can be hard for kids to understand a little bit that love that you have for them. Of course, when they're so young, they don't understand it at all. They just think you're the person that's telling them what to do or whatever. But you talked about this like almost like heart out of body experience, where I'm still not sure I understand exactly what you mean, but almost is it like as if like your heart is always on display? Is that what you meant? Nej, jeg synes det er mere så dit hjerte, is it dit? No, dit hjerte er sådan en vigtig del af din krop. Alt dine følelser er derinde. Så når du har børn, der som dit hjerte er uden for din krop, fordi det er faktisk din kærlighed i dine børn. Og dit hjerte er faktisk i dine børn, og det går ud ind i rundt om jorden med dit hjerte, dine følelser, hele deres liv. So it's as if you're saying that you pass on a part of yourself. Is that what you mean? Yeah, maybe. It's like your deepest emotions and your love is like walking around outside your body, and they're going off and doing their own thing, but it's like a your most sensitive part is like out in the world. Ja, fordi de er selvfølgelig en del af dig, og du kan nok spejle dig selv i dine børn. Men de har selvfølgelig også deres egne personligheder, kan man sige. Jeg synes altid, det er interessant, hvor det med, at folk siger, han har dine øjne, eller han ligner dig. Og ja, det er rigtigt nok, selvfølgelig gør han det, men han er ikke mig. Det skal vi også huske. Ja, det er ikke mine, det er virkelig deres egen. Ja, han er også en person. Selvom han kun er 3 år, så er han en person med ønsker. Og
Ja, jeg har 2 sønner, opdraget af det samme mennesker, så du skal tænke på, at det bliver næsten det samme, men det er helt forskellige på mange måder. Og jeg kan godt sige, at mit job er at hjælpe dem med at følge deres egen vej og deres egne interesser. Det er ikke om mig. Yes, det handler ikke om dig. Yeah. Okay, so you have 2 sons, so being almost raised by the same person, so one might assume that they are very alike, but actually they are completely different. Yeah. Det kan jeg godt se med min familie. Jeg har 2 brødre og en søster, og faktisk har jeg 5 brødre, men 3 af dem snakker jeg ikke rigtigt med. Men vi er alle sammen vidt forskellige. Vi lider ikke hinanden på nogen som helst måde, og vi kan lide forskellige ting. Vi har selvfølgelig nogle træk, altså den måde vi snakker på, for eksempel. Men vi kan lide forskellige ting. Det kan jeg faktisk godt lide. Hvad synes du er det fedeste ved at have børn? What do you think is the coolest thing about having kids? Der er så mange seje ting, men måske det sejeste ting for mig er at se en person vokse ind i deres virkelige selv. Det er lidt filosofisk, så jeg siger. Filosofisk, ja. Men hvad sagde du, at se en person vokser på deres måde? Måske at finde deres selv, og at lære om deres selv, og finde deres egne veje. Finde vejen, men der er mange lidt ting hver dag, som jeg elsker at høre mine børn grine. For eksempel når vi læser en sjov bog sammen. Det er sådan en fri og glad lyd. Ja, det er ikke som en voksens glæde. Det er mere... Nej. Ja. Det er ligesom musik, når man hører det. Nogle glade musik, som... Ja, det gør en glad. Sådan er det bare. Det skete faktisk for mig i går. Min søn legede lidt med nogen, og jeg kunne høre, at han grinede ret meget. Og det fik mig til at grine. Ja. Det er sejt at se dit barn sige tingene for det første gang. Med, det ved jeg ikke, undren måske er det ord? Wonder? Undren, yes. Yeah. Det er ren, like really pure and innocent. Uskyldig. Yeah. Nice, so you said like the coolest thing really is watching a person grow in their own way and finding their own way, following their own path. Like, and that innocence and how that person can make you feel. For example, I talked about, and you did also, about hearing your children laugh and that emotion that instills in you. But that also happens with everybody. You hear someone laughing, it's natural, you also laugh. But when it's your child laughing, like when it's one of those really good laughs where they're like, I think you call it a belly laugh. Altså jeg synes også, det er meget interessant det med at opdrage et barn. Og det du siger med, at de selv skal finde vej. Altså, hvor vigtigt er det, at et barn selv vælger, hvad det vil have? Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Så jeg synes, man skal finde balancen. Jeg synes, det er rigtig det er vigtigt at lære dine børn at lære dem, eller? No, let them. Okay, yes. Let them, yes. Let them. What was I saying? I don't even know. Måske at tillade dem selv at finde ud af det, eller? To allow them themselves to figure out some things. Men man skal også være forældre og
sommetider vil I være uenige med sammen. Så der er balance, der er en balance. Sommetider skal man fortælle et barn, hvad det skal gøre. Yes. So. And you're saying it's about finding a balance. It's important, of course, to let them discover some things on their own, but you also have to be a parent. There are some things that you have to tell them. You have to maybe try to teach them. Ja, selvfølgelig er der en skov af koncepter og idéer og adfærd, som et barn skal lære. Altså de ting, de må og ikke må, sådan at vise respekt, høflighed, medfølelse, sympati. Men en del af disse ting, samt mange andre ting, kan et barn også opdage selv. So there's like, I use this expression like a forest of, en skov af, means just a lot of concepts and ideas and stuff like this that the child has to learn. The things they're allowed to do, not allowed to do, show respect, politeness, compassion, sympathy, all these kinds of stuff. But a lot of them, they start to discover on their own. So I mentioned like, vi snakker tit om, at et barn skal opdrages. So we often talk about a child has to be raised. Men det er jeg på en måde uenig i. Jeg synes selv, at et barn skal guides. Det vil sige, at som forældre, så skal man ikke være diktator. Eller hele tiden bestemme over barnet. So I'm a little bit in disagreement with that you raise a child. I prefer to look at it as you guiding the child. Because I feel like I'm not qualified to be a parent. Sometimes I feel like I'm like, how the fuck did I get this job? I'm like stumbling through life myself. Vi alle sammen føler det samme. Yeah. So I feel more like your job is more like to guide the child, and you also learn from the child. Altså forældreskab er ikke en doktrin. Det er en læringsproces på begge sider, synes jeg. I feel like parenthood is not a doctrine. It's like a learning process on both sides. I learn a lot. Jeg lærer så meget af min søn. Ja, også mig. Ja. Vi vokser op sammen. Yes. Yeah, vi vokser sammen. We grow together. Yeah. Exactly. So we talked a bit about det fedeste ved at have børn. The coolest thing about having children. Hvad er sværest, synes du? For mig er sværeste ting at navigere søskende forholdet. Okay, yeah. Fordi jeg er enebarn, så når mine børn camper, det stresser mig helt, og jeg skal tage mine følelser ud af situationen og prøve at give dem sammen gennem skænderier. Okay, når de kommer op at slås, vil jeg nok sige. Kommer op at slås, okay. Yes, awesome. When they fight against each other, you have to try and be the neutral party, navigate this relationship between the two siblings, and not let your feelings get involved. Yeah. Jeg vil meget gerne, at det er tæt på hinanden hele deres liv, fordi jeg har ikke nogen søskende, så jeg vil gerne, at det vil være et hold mellem mig, imod mig, hvis det giver mening. Kan du sige det lige igen? Jeg vil gerne, at det som brødre vil være et hold, et team, imod mig, i stedet imod hinanden. Okay. Uden competition. Jeg vil gerne, det er ikke imod hinanden. Okay, du vil hellere have, at det er et hold imod dig,
Ja. Frem for at de går imod hinanden. Ja, præcis. Okay, so you'd rather have a team against you than a team against each other. No. Sacrifice yourself. Ja, well, jeg lærte engang, at mens søskende forhold er det længste forhold, at man skal have i mands liv. Så det er rigtig en vigtig forhold. Vigtigt forhold. Og jeg har det ikke så... jeg vil gerne være det rigtigt, eller ikke forkert. Du vil gerne gøre det rigtigt. Jeg vil gerne gøre det rigtigt, ja. Præcis, yeah. Okay, that's interesting. So the relationship between siblings is the longest relationship that one can have. So therefore it's very important relationship. Yeah. Yeah. Det er interessant, at det er det sværeste for dig. Selvfølgelig har jeg kun en søn. Så for mig er det svært. Hvad er det sværest? Jeg synes, at det er det med, at mine svagheder og negative træk eller defekter bliver fremhævet. Forstår du? Nej, kan du gentage, hvad du sagde? Det er det med, at mine svagheder, negative træk eller defekter, de bliver fremhævet. So my weaknesses, negative, I forgot the word, negative sides of me, or my defects, they get highlighted. Altså for en som mig, kan det i hvert fald være svært, fordi jeg ved, at jeg er fejlbehæftet. I am flawed. Så jeg er meget opmærksom på, hvordan jeg opfører mig, når jeg er sammen med min søn. Hvis vi diskuterer noget, eller hvis han ikke vil gøre noget, som jeg vil have, at han gør. Det er som om, at jeg er på en konstant udviklingsrejse. Og lige så snart, at jeg tror, at jeg har fået styr på nogle ting, så sker det et eller andet, der viser, at jeg ikke har styr på noget som helst. Yeah. So it's as if like I'm flawed, I'm very aware of it, and just when I think I'm developed a little bit, and I'm like, yes, I've got it under control, then something happens, and I just, I'm almost feels like I'm back at square one. So a lot of the problems we have are with me. Like he is not the problem, I am the problem. That's what I discover on this journey that I'm on. Jeg er enig. Og jeg synes, vi skal bare prøve at ikke fuck up så meget. Det er vores job at bare fuck up det mindste, at man kan. What is being a parent about? It's about fucking up as little as possible. Yeah, fordi vi er alle I forget the word for that you said, flawed. Vi er alle fejlbehæftet. Vi er alle fejlbehæftet. Så yes, det er okay. Du skal blive venlig til dig selv. Med dig selv også. Man skal være sød med dig selv. Ja, fordi jeg synes, børn er meget tilgivelige. Is this the right word? Yeah, forgiving. Tilgivelig. Og det kan godt forstå, hvis du er undskyld, og hvis du forklarer, at du har gjort det forkert, og laver en fejl. Det er tilgiveligt. Okay. Yeah. Det er som om, at børn kan godt forstå, når du er ked af, når du undskylder, så kan de forstå, at du lavede en fejl, og de tilgiver dig noget det samme. So it's as if kids, they are very forgiving. They understand when you say sorry for something, and they forgive you right away. It's forgotten. They don't like hold this grudge as we as adults sometimes do. You know, you said sorry, but I'm not going to forget that, you motherfucker. I'm going to remember that forever. Maybe that's just me. I don't know. That's also one of my problems that I'm dealing with. I have to try to forgive and forget. Fordi du er skorpionen. Men er jeg? Fordi det er et andet spørgsmål, som vi har snakket om faktisk. Det med, at vi måske ikke
er de stjernetegn, som vi tror, vi er. Ja. Men det er en helt anden snak. I dag så jeg en story på Instagram, lavet af min ven Cherlyn, Wanna Learn Danish, hvor, altså nu hvor vi snakker om at være fejlbehæftet og lave fejl og være mennesker, hun havde lavet en story om, at hun havde glemt at tage en taske med i børnehaven. Så jeg synes, det er det perfekte tidspunkt at invitere Cherlyn med på showet, for at høre, hvad det er, hun synes. Hey Cherlyn, du er der, er du ikke? Jeg er her, og tak for den introduktion. Jamen, jeg har også lavet den mange gange. Jeg gør det hele tiden. Ja. Hvad synes du om det med at være fejlbehæftet og at lave fejl? Jeg tror faktisk, at vi har jo alle fejl. Så det handler mere om at være god mod sig selv. Og jeg ved ikke, hvordan mænd har det, men især kvinder kan godt finde på at pålægge sig selv en større byrde. Jeg skal være perfekt. Jeg skal sørge for, at man ikke fucker sit barn op. Så det er ikke fordi, at jeg er ked af, at jeg har glemt hendes taske. Det er bare sådan en lille ting, ikke? Men det er mere de der store ting, der kan betyde noget for dem. Men jeg tror, jeg lagde den story op, fordi at nogle gange har man altså også bare brug for at høre, at det her, det er ganske normalt. Okay, so it's about being good to yourself, not taking these little mistakes too seriously. And you mentioned how women sometimes maybe put a bigger burden on themselves to not make these fuck-ups. And you mentioned like these small mistakes are maybe okay, but it's the bigger ones that mean something. Men har du et eksempel på en stor fejl? Ja, det kan jeg godt fortælle lidt om. Da Charlie hun var 2 år gammel, der havde jeg en idé om, at fordi så begyndte hun jo at ville bestemme selv. Så jeg havde en idé om, at jeg skal vise hende, hvem der bestemmer. Okay. Så Show her who's boss. Jeg ville prøve at gøre det på den bedste måde, hvor at jeg ikke var sådan bossy på den måde. Men jeg tror, fordi at du ved, det man vokser op med, det ligger på ryggraden, og det er svært at komme af med. Så jeg tror, at det jeg ligesom har fået med fra mine forældre, poppet op, og det blev jeg også selv måske sådan lidt overrasket over, fordi jeg har jo ikke lyst til at være sådan en type, der bliver sur og som bliver rød i hovedet. Men jeg tror, at jeg har ligesom lært fra det, og det er faktisk det, der er fedt ved at være forældre, det er, at du lærer rigtig meget om dine børn, altså du lærer dit barn at kende, men i hele den her proces, så lærer du sygt meget om dig selv. Og din egen, altså jeg vil næsten kalde det for sådan en helingsproces nogle gange, fordi at mit forhold med min far, nogle gange kan jeg godt mærke, at der ligger noget dybt i mig, hvor jeg tænker, jeg er skilsmissebarn. Så jeg kan godt mærke, at der ligger noget dybt. Jeg følte ikke rigtigt, at han var connected med mig, eller forbundet. Jeg følte mig ikke så forbundet til ham, ikke? Så ved at jeg har Charlie, så kan jeg bare mærke, okay, jeg skal ikke gøre det samme. So I'm going to do it differently. Ja, det kan jeg godt relatere til. Jeg tror, mine forældre, de blev skilt, da jeg var 4 eller 5. Det er sådan noget. Og det er også sket for min søn. Så det er lidt som om, at tingene nogle gange gentager sig selv, hvilket er lidt trist. Men I just need to try to summarize a bit what you said.
what was my question? I forgot. about being flawed, I think. And you talked about like when your daughter was 2 years old, she started to want to make her own decisions, and you got this idea to. Oh yeah, that was it. We were talking about the big mistakes that we make, and you mentioned how you wanted to show her who's boss. Like it's you that decides. And sometimes I also get this in my mind, but you mentioned about how you start to notice things from your own parents that almost are in your DNA. They like det er som om at du fik det ind med modermælken, kan man sige. It's as if you got it in with the mother milk, as one could say in Danish. You grew up with this method, and it's sometimes shocking when it comes out in you. I also see very simple things. Nogle gange så ser man noget, som ens mor har sagt til en, og man tænker, hvorfor siger jeg det? Det er ligesom, jeg bliver til min mor. Yeah, I'm exactly. becoming my mother. What's happening? Yeah. So, and you also said, which was really great, and I can relate to it a lot, about that you learn a lot about your child. You get to know your child and their personality, but you also learn a lot about yourself, and it's almost like a healing process. And you talked about your relationship and how your background is from divorced parents, and you've always felt this lack of connection. Wow, yeah. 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 Men jeg synes også, at med internettet og al den viden, der er tilgængelig, for eksempel på Instagrams og sådan noget, man har virkelig fået meget viden. Og jeg tænker nogle gange på, for eksempel vores forældre, de havde jo ikke den her ressource. Yes. Så jeg er rigtig taknemmelig for, at jeg har fået min datter i den her tid, hvor jeg ligesom, hver gang jeg føler mig lidt i tvivl, så er der altid et sted, jeg kan kigge og få inspiration. Og det er jeg så glad for. I min fars, altså da min far blev, så min far fortalte mig altid, at han fik jo tæsk med skurebørsten. Så det var ganske voldeligt. Min farfar var alkoholiker, ikke? Så jeg kan godt forstå, at der ligesom er, altså det er svært at skulle give noget, der var bedre, hvis man ikke lærer noget nyt, eller bliver inspireret. Så jeg har bare lyst til at sætte punktum og sige, it ends with me, and yes. Så næste generation ligesom også vokser og får det, altså bliver bedre, ikke? Yeah, it's important to remember that our parents didn't have this access to the knowledge that we have. Sometimes we get in a problem, we need some answers, and we have everything at our fingertips with the internet. We can find answers, improve ourselves, and det havde vores forældre ikke. You talked about your father being alcoholic, and he would be my granddad. Oh, sorry, your grandfather. Okay, yes. Yeah. And he would sometimes take a whack with I don't know what we call it, maybe scrubbing brush. Is it the one you have in school? You said skurebuster. Skurebuster. It's like when you imagine cleaning the floor, you know, you have this, maybe it's like steel on it. I don't know. I've never used that kind of thing, but you know, a little brush where you like brush the floor. Okay, yeah. Yeah. Brooke, kan du relatere til nogle af de her ting? Det her, at nogle af tingene, de ligger, som om at det ligger i vores DNA på en måde. Den måde at være forældre på. Ja, selvfølgelig. Jeg snakker om det med min mand også, fordi der er ting, der kommer ned fra gennem generation til generation. Men når du bliver forældre, du kan sige, hvad dine egne forældre har valgt måske, og du kan vælge at vælge en forskellig måde. Yes. Ja, selvfølgelig.
så ja, vi har snakket lidt om det under vores lektion. Og just når min hund har blevet syg, når jeg var barn. Da jeg var mine forældre har, jeg glemte ord, men det har put it down. Hunden blev aflivet. Okay, og det giver mig ikke en chance at sige farvel. Og så jeg tænkte lidt på det nu, fordi vores hund nu syg, og vi snakker lidt om det med vores børn, fordi det kommer. Og jeg vil ikke tage chancen fra dem, at føle alt føles. Og det er vigtigt at tillade dem at føle. Well, okay, yeah. Sorry, so it's about like... Ja, det er det. Men det er godt. Men ja, jeg synes, det er rigtig godt, Brooke, at du giver dem lov til det. Ja. Helt sikkert. Ja, fordi jeg synes, da jeg voksede op, mennesker var ikke så til det følelse, og græder ikke. Du skal være ligeglad med dig. Men nu, jeg siger ikke, græder ikke. Det er okay. Føle alle følelser, og ved godt, at det vil go. They will pass. I don't know. This is not the right verb. They'll pass. Det nok skal gå. Det nok skal gå. Det vil blive bedre en dag. Det vil blive bedre i en time, men det er okay at græde. På et tidspunkt bliver det bedre. Ja. Præcis. Ja, jeg siger med drenge, jeg synes det er at lære dem at føle og at græde. Ja. Altså, det er okay at være sensitiv eller følsom. Ja, det kan godt være svært som mand nogle gange. Hvis jeg tænker på min far, han var ikke så snaksalig, han kunne ikke lide at snakke. Jeg tror altid, at vi holdt en dyb samtale. Det var altid noget overfladisk noget. Han var ikke så meget til at kramme og dem slags. Det var ikke så tit, at han sagde, jeg elsker dig. Så det har altid været svært at håndtere, og det kan jeg godt se. Jeg vil ikke være sådan. Så jeg er meget sådan, altså jeg rører mig, og jeg giver krammer meget, og jeg siger til min søn hver eneste dag, at jeg elsker ham. Ja. Det er vigtigt. Det er godt. Men jeg er sikker på, at vores forældre også har gjort nogle rigtig fine ting. Nogle gode ting for os. Vi sidder her og brokker os ret meget. Vi skal også være glade. Hvis jeg må knytte en kommentar til det, Brooke siger. Her i går næsten, tror jeg, det var. Jeg var sådan lidt trist, og du ved, nogle gange kan man ikke mærke, eller man ved ikke, hvorfor man er trist, men man kan bare mærke den her følelse. Og så puttede jeg med min datter, og på et tidspunkt, så får jeg lidt tårer i øjnene og begynder at græde. Så siger hun til mig, mor, det er okay. Det er okay. Du må godt være ked af det, og du må også gerne, så siger hun til mig, træk vejret, mor. Træk vejret. Og kan du, like, believe me, jeg begyndte at græde endnu mere, fordi det var bare sådan, ej, hvor er du sød, fordi det føltes virkelig rart, at hun sagde, at det var okay, at jeg var ked af det, fordi at mange gange har man fået det her at vide sådan, nej, hey, du skal ikke være ked af det, se her, kig på det her, ikke? Sådan, man skal gemme sine følelser bag en facade. Ja, eller man skal være distraheret, du ved, hvis et barn er ked af det, så er der mange, der kan finde på sådan, hey, her er der et legetøj, her, ikke? Yes. Så jeg er super glad for, at
Det har jeg nemlig gjort med Charlie. Jeg har altid sagt til hende, okay, det er fint, du er lidt ked af det nu, ikke? Fordi så lærer de også deres følelser at kende. Men det var bare så dejligt at mærke, at jeg fik det tilbage, eller jeg fik det gengældt, den her, sådan, det er okay, fordi ja, nogle gange for eksempel i mine forhold, så hvis jeg har været lidt trist, så har jeg nogle gange fået den her respons, skal du virkelig være ked af det, eller du ved, ikke? Og det er bare sådan ikke en behagelig følelse. Men så det, jeg synes, det er super godt, det der med at du med din søn, med jeres sønner, at I giver dem lov til at have de her følelser og vise dem. Ja, det er ligesom jeg sagde, for eksempel med min far, nogle gange kunne jeg se, at der var noget galt, at han ikke havde det så godt, måske var han ked af noget. Så far, hvad er det sket? Er du okay? Nej, der er ikke noget. Nej, hvorfor spørger du? Nej, der er ikke noget. Men jeg kunne se, at der var noget. Så det er det med at acceptere det her følelse. Det er ikke ligesom for eksempel, hvis du er vred. Vred, det er okay at være vred. Det er bare, hvordan du håndterer det, og hvad du gør ved det. Nogle gange så får vi at vide, at det ikke er okay at være vred. Du skal ikke være vred. Det er ikke okay. Det er en negativ følelse. Ja, og det er jo vores job som forældre, at give dem de her strategier, eller du ved, ressourcer til at håndtere alle de her følelser, fordi jeg kan love dig for min datter, hun er snart 4, men hendes følelser går jo som bølger i vandet. She has so much emotions. Og det er vrede, og det er irritation, og det er, du skal ikke snakke til mig, mor. Det, altså, hendes følelser er meget, meget store. Så sådan, hvis man ikke giver hende de her værktøjer nu, så prøv lige en gang at tænke, du ved, i fremtiden, når hun bliver teenager, når hun bliver en voksen, ikke? Hvad skal hun så gøre? Så ender hun måske med, at så tager hun et glas rødvin i stedet for. Altså, sorry to say, men jamen, det sker jo. Speaking from experience here. Jeg ved ikke, om I kan. Vi siger three-nager på USA. Three-nager? Like three-nager. I don't know. Præcis. Men det snakkede jeg faktisk lidt om med min ven Nikolaj, om afhængighed, og hvor det stammer fra. Så det passer faktisk, synes jeg, når der sker nogle ting, når man er barn, så påvirker det selvfølgelig en. Hvis man er forvirret, og man ved ikke, hvordan man skal. For eksempel det med, at min far ikke snakkede med mig, så kan jeg se, at jeg også havde svært med at snakke med min mor, for eksempel. Hvis hun spurgte mig, hvad er det galt? Nej, jeg vil ikke snakke. Det gjorde jeg som teenager. Jeg ville ikke snakke om noget som helst. Okay. Jeg er enig. Jeg føler, at deres generation har bygget vægger Det er like Donald Trump. mellem forældre og børn. Og kommunikere. Jeg kommunikerer. Så jeg føler, at vores generation er mere balanceret mellem forældre og venner med børn. Vi skal måske snakke lidt med frihed og ærlig med vores børn, men vi skal stadig have grænser med dem. Men, I will try to recap a little bit. We talked about Cherlyn, you told this story about when you were feeling sad and you didn't really know why, but you just had this emotion and you had tears in your eyes and you started to cry, and your daughter was there and she told you it was okay. She told you to take a breath and that it was okay, and it's sort of this acceptance of our emotions that we need to have and pass on to our children, because sometimes a child gets upset and cries and we're just like, look at this Spider-Man toy, that will make you happy, and throw that in their face instead of like saying, it's okay to feel sad, I understand you feel sad, and trying to understand it. And also, Brooke, you talked about showing them your own emotions, so crying, laughing, like all the landscape of emotions that you have, accepting them.
And we talked about giving them these strategies to deal with them because their emotions. I think you, Cherlyn, said something that it's like waves in the water. Their emotions are so up and down. Yes, exactly. Yeah. It's almost like a storm. Yeah. Ja. Det kan jeg se her i går faktisk med Viggo, fordi vi lavede sammen i sengen, og han var mega glad. Så gik vi ind i stuen, og jeg sagde, vi kan lige ringe til farmor. Ja, så, så sagde han bare, nej, jeg vil ikke tale. Du skal ikke kigge på mig. Du skal ikke tale, du skal ikke grine, du skal ikke gøre noget. Ja, hvad kan jeg gøre, Viggo? Hvad må jeg? Du må ikke noget som helst. Du skal bare holde kæft og stå derude. To some it's as if he's like emotion just changes in the blink of an eye, so happy, so sweet, and then in a second, if he doesn't want something, that's it, get the hell out of the way and don't do it. Yes, we're in the same boat. Men så har jeg nogle gange svært ved, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre nogle gange. Om jeg bare skal acceptere det, give ham lidt plads til, ikke? Eller om jeg skal sige, hey, det er ikke så godt, at du siger det, eller det er svært, fordi det giver indflydelse til dig. I don't know how to, it's not the right way to say that, men det måske gør dig at føle disrespected, men så det skal like step back. Så kan det være, at man tager det lidt for personligt. Ja. Så gør du det her imod mig? Det gør de selvfølgelig ikke. Og det gør de ikke. Nej, overhovedet ikke. Jeg tænker tit på dem, når de er som Charlie og Viggo. Jeg ved ikke med ældre børn, Brooke, men i hvert fald lige, as far as I know, i den alder, der synes jeg faktisk, man skal også tænke på, at det er jo svært for dem at regulere deres følelser, fordi de har jo ikke lært det endnu. Så derfor, det er noget, vi skal hjælpe dem med. Så hvis de nu siger, jeg har ikke lyst til at kigge på dig, gå væk, så kan jeg også godt forstå dem, for den følelse har jeg virkelig også mange gange med andre mennesker. Så, og jeg har lært at regulere mine følelser, så jeg kan sagtens bare sige, og så går jeg væk, eller et eller andet. Men de har jo ikke lært, okay, det her det er normalt, eller forstå mig ret, de skal ligesom lære at finde ud af deres følelser, ikke? Hvordan de skulle kommunikere det. Ja, præcis. Og når de så er irriteret på os, altså totally, det forstår jeg godt. Jeg forstår godt, hvorfor min datter bliver irriteret på mig. Jeg forstår også godt, hvorfor hun bliver irriteret på sin far. Og det er jeg rigtig glad for, at jeg kan se, at okay, der er en grund til det her, ikke? Det er måske, hvis jeg siger, nej, du skal ikke tegne nu, så kan jeg godt forstå, at hun tænker, ej, hvor er du bare irriterende. Du er så tarvelig. Du er så tarvelig, jeg må ikke tegne. Yeah. Så hvis jeg har lyst til at tegne, så tegner jeg sgu. Men vi stresser jo også børn nu om dagen, ikke også? Altså jeg synes nogle gange, at børn er de mest mindful personer, der findes. Og så jo ældre man bliver, des mindre mindful er. Ja, man mister det der. Så vi går over og tænker i minutter og i sekunder, og de tænker bare, jeg elsker at tegne. Jeg vil bare sidde her. Og så kommer jeg og tænker i minutter og siger, nej, det er slut med at tegne, ikke? Like, nu skal vi det her. Nu skal vi i bad, eller hvad det nu er. Præcis. Og jeg synes også, at samfundet, ja, nu bliver det også lidt på et filosofisk plan, men jeg synes også, at samfundet ligesom gør til, at vi lever lidt mere stresset, end vi behøver. Et mere stressende liv. Med rutiner, der skal nås, ikke? Ja. Det er altid noget andet at opnå. Præcis, og du ved, mange af dem, der har små børn, vi skal huske, vi skal nå at lave mad inden klokken er 5, ikke? Og ellers så falder korthuset. Ja. Det har jeg faktisk det har jeg tænkt på nogle gange, fordi på et tidspunkt, der tænkte jeg, at vi altid skulle spise for eksempel frokost klokken 1.
Og jeg skyndte mig ret meget. Vi har travlt, vi skal spise klokken 1. Men så gik det op for mig, hvorfor skal vi det? Ja, Hvorfor kan vi ikke bare ja. slappe af, og så spiser vi, når vi spiser? Præcis. Vi har ikke travlt, vi skal ikke lave noget som helst. Men jeg havde det samme, fordi at i Charlies børnehave, der skal alle børn være afleveret inden klokken 9, fordi de kan godt finde på at gå på tur. Så de skal være klar til at gå på tur, ikke? Men jeg kunne godt mærke, at der var en morgen, jeg var jo hjemsendt på grund af corona, og så følte jeg bare sådan, du ved, at jeg stressede hende, kom så Charlie, vi skal børste tænder, vi skal ud af døren. Og så tænkte jeg lige pludselig, det gik op for mig, men hvorfor stresser jeg så meget? Der er ikke rigtig noget, vi skal nå. Altså. Og jeg synes faktisk, det var lidt synd, men det er godt, at jeg opdagede det, og tænkte, tag nu og slap af. Det er selvfølgelig godt at have en tidsplan, en rutine, men man skal også være lidt mere fleksibel. Ja, og så tænker jeg også, at som forældre, det er vores job at sørge for, at vores børn kan træffe beslutninger selv. At de også får noget autonomy, og de føler, at de er et menneske, ligesom alle andre, ikke? Jo, altså når de er, for eksempel når de er sulten, så ser de det. Det skal ikke altid være sådan, at vi siger, nej, er du ikke sulten? Nej, men du skal spise alligevel. Ja, præcis. Eller ligesom noget nyt, som jeg prøver på med Charlie. Det er stadigvæk lidt eksperimenterende, men det er ligesom, jeg prøver ligesom at aligne, nu siger jeg det lige på engelsk, but ligesom align our schedules. Fordi så siger jeg, Charlie, hvad skal du, før vi kan tage afsted? Men jeg skal lige lege 5 minutter mere. Okay, 5 minutter, så går vi så også, fordi jeg skal hjem og lave mad. Så har vi begge to ligesom planlagt sammen, hvad vi skal. Jeg har ikke bare bestemt over hende, men vi har lavet en aftale og planlagt. Hvis du leger 5 minutter, så kan vi tage afsted, fordi jeg skal lave mad derhjemme. Og det virker indtil videre okay. Ja, men det der er sjovt med at være forældre, lige så snart man tror, at man har fundet ud af det, så sker der noget nyt. Det var lige præcis det, jeg sagde. Sådan har jeg det i hvert fald. Jeg synes, hvad siger du, Brooke? Altså, jeg kan godt lide, hvad Cherlyn har sagt, at hvis man giver børn en chance for at træffe en beslutning, det hjælper meget med at ændre planen, eller gå til den næste del af dagen. Men det er lidt en luxury, hvis man har tid for at tillade børn at træffe beslutningen. Fordi der er mange, der har ikke så meget tid. Og jeg tænker lidt på, jeg vil gerne have mine børn at leve deres egen mad, og gøre mange ting for deres selv, men det tager tid for at undervise dem. Så samtidig jeg tænker jeg, jeg skal bare lave den mig selv, men in the long run, det er bedre langsigtet. Det er bedre at undervise dem, eller lære dem. Lære dem noget. Ja, præcis. Jeg kan godt lide at lave mad sammen med Viggo, og vi laver det her nuggets lavet af tofu, og jeg har en Mickey Mouse formet, hvad kalder man det? En form? Jeg ved det ikke. Like a cookie cutter kind of thing. Ja, præcis. Så vi lavede nogle veganske nuggets, som er Mickey Mouse formet, og han elsker at hjælpe. Men så ender det med, at der er mel over det hele. Over det hele. Men det er okay, det er fint, jeg kan godt lide det. Men nogle gange så tænker jeg bare, det er okay, jeg gør det bare i dag. Men I laver mange gode minder sammen. Han skal huske tiden sammen for Annie, jeg synes.
Yes. Wow, okay. So we talked about regulating emotions. Kids, they have difficulty regulating their own emotions. It's completely normal. And Cherlyn, you talked about how the kids are the most mindful at this age. They're very mindful because they're always in the moment. They're not always thinking forward, back, what we're going to do. So like, I'm drawing now and that's what I'm doing. But we often thinking in this schedule, trying to rush things. We talked about making lunch, and I had in my mind I always had to have it finished for this time and I still kind of, but I've relaxed where I've pushed the time back to a time that sort of works more naturally for him. So I'm following a bit his routine instead. We talked about aligning our schedules with them, trying to make decisions almost like together rather than just being a dictator, I guess. Det jeg gør for eksempel, hvis vi er i parken, der siger jeg altid til ham 10 minutter før, at jeg havde tænkt, at vi skulle smutte. Så siger jeg, ja, Viggo, om 10 minutter, så smutter vi, okay? Ja, okay. Så går der 10 minutter, så siger han 3 minutter mere. Ja, okay, 3 minutter. Men det er som om, at han ved det i forvejen, at jeg har tænkt, at vi skulle smutte. Så det er ikke bare sådan at sige, hey, vi smutter nu, fordi det virker bare ikke. Så tænker man, nej, det gør vi ikke, hvad? Ligesom du sagde med, at du skal holde op med at tegne. Ja. Hvis du siger det sådan lige pludseligt, så... Ja. Ej, Liam, jeg begyndte på et tidspunkt, det der med, nu går vi om 10 minutter, så begyndte jeg på et tidspunkt at sætte timer til. Ja, det gør jeg nu faktisk. Ja. Men så sagde min datter engang sådan, okay, 4 minutter, men mor, du skal ikke sætte timer til. Så kan det være, at det går 6 minutter. But jeg forstår hende fuldt ud. Tænk, hvis jeg skulle et eller andet, og så var der en, der satte en timer til. Hvis jeg skulle på toilettet på arbejde, ikke? Jeg sætter lige timer på din pause. What the heck? 2 minutter til at skide. Skynd dig. Folder du, eller krummer du? Nå. Nu er den der. Kom altid tilbage til lortet. Ja, det gør vi. Wow. Undskyld Liam og Cherlyn, at jeg skal vente på skolebussen nu. Jeg tror måske, at vi kunne rappe det lidt op. Okay. Men men tak fordi du var med i dag, Brooke. Tak for i dag. Det var en fornøjelse. Selvfølgelig. Og dejligt at snakke med dig for første gang, Brooke. I lige måde. Måske kunne Cherlyn og jeg lige ende det med en sidste ting. Ja, selvfølgelig. Okay, så skal jeg sige farvel og mange tak. Farvel. Ej, vi snakkes snart. Hej hej. Hej. Nå. Du lød ligesom Bamse. Nå. Ja, det er meget information, meget tænker over, det er lidt overvældende, det her. Men meget interessant. Jeg undrer mig bare over, om du måske har nogle gode råd til nye eller gamle forældre derude, hvis der er nogen, der lytter med. Om tænkte, vi kunne afslutte det med det. Et godt råd. Yes. Okay. Det er sjovt, du siger det, fordi jeg kan, du sagde tidligere, hvordan har jeg fået den her rolle at være forældre? What do I know? Yes. Og lige nu føler jeg det samme. Altså, jeg har også lidt sådan en følelse af, okay, hvad for et advice kan jeg lige give? Hvilket råd kan jeg give? Men jeg tænker bare det der med, at man mærker efter, hvordan det føles, og hvordan dit barn har det. Hvis du kan mærke, at dit barn er ked af det, så i stedet for at være autoritær, så prøv at connecte med dit barn. Så det er et råd, som jeg vil sige. Connect før at du disciplinerer. Der er min datter. Hun er lige vågen og kalder på mig. Så det er en lille wrap-up. Tak for det. Okay, tak Liam. Tak for at jeg måtte være med. Selvfølgelig. Vi snakkes videre. Ha' det godt. Hej. Det gør vi. Hej. Det var en lang og interessant samtale. Cherlyn der til sidst, hun
Jeg skal lige skip til engelsk. Cherlyn there at the end, she talked about, I asked her basically, do you have any good advice for new or old parents? And she said, basically, get in touch with your emotions and connect with your child before you discipline your child. Og nu tænker jeg på min søn, og nogle gange er det som om, at han bliver vred, at han nemt bliver vred. Sometimes my son is as if he easily gets angry. And for example, kan det være, at han råber, eller at han slår mig. So it could be that he shouts or he hits me. And of course, the first thing I want to do is say, hey, hvad fanden? Ikke hvad fanden, men oh my god. The first thing I want to do is say, Viggo, det skal du ikke gøre. Du skal ikke slå mig. I want to discipline him and say, hey, the first thing, you should not do that. What are you doing? Don't hit me. Instead of trying to understand, man skal lige tænke sig om. You just have to think a little bit. Hvorfor er det, at han slår mig? Why is he hitting me? Altså, der må være noget bag det. There has to be something behind it. Oh, I'm getting noises on my computer. Well, men jeg siger tak til Brooke og Cherlyn igen, fordi de har delt deres viden og deres tid med os. Og til alle jer derude, som er forældre, jeg ønsker jer fortsat held og lykke med det. So I want to say thanks to Brooke and Cherlyn for sharing their knowledge and their time with us. And for everybody out there that is a parent, good luck. You're gonna need it. If you want to get involved, if you want to be on the podcast, you know where I am. Get in touch with me. You can be a guest. Come and have a chat with me. Be guided. Learn a bit of Danish. Try to use your Danish. Listen to some Danish. At least you can share this podcast. Follow me on YouTube, Instagram. You can also donate any amount you feel is equal to the information, the content that you're getting in these podcast episodes. You could also support me on Patreon, where you can actually get some pretty nice DanishTube merchandise by donating and supporting me there. So links are in the description. Check it out. Otherwise, tak fordi I lyttede med, og vi ses i næste uge. Hej hej. DanishTube. Castle.